Du er bare lidt langt væk, altså. Ja, men jeg kommer herned nu, lige om lidt. Tættere på. Jamen, jeg kommer nu. Skal jeg prøve at komme herover? Så har vi lige speedcontrolleren udenfor der. Det er meget godt, hva'? Ja. Får lige lidt frisk luft. Ja, til gengæld er den sikkert også råd af det der. Nej, det er ikke sikkert. Så nu flyver du helt væk, altså. Ja, du styrer den meget, eller? Det Ja, ikke? meget. Jo, jo. Stille og roligt herovre. Okay, herovre. Du flyver langt væk i forhold til videoen, altså. Det bliver også en lille okay. big prik, altså. Ja, men sådan er det, når det blæser lidt. Kommer herover igen. Så lav en flyover her. Ja. Stolder vi lige lidt næsten der. Kommer rundt her igen. Ja, det er godt. Den tager fart på der i vinden. Ja. Skal vi lige prøve at se, om vi kan... Nej, jeg kan ikke dreje den anden vej rundt, men... Nej, det kan du ikke. Op. Vi kommer herover i nu. Ja, gør det. Ja, det er godt det der, mand. Det bliver der, hva'? Det er super.